baseret på romanen fra Jesper Wung-Sung. Fra skaberne af Giv os Danmark tilbage og agenterne. Hvad skulle han gøre uden sin basketball? Koncerten ændrede alt. Hey! Hvad? Jeg ved godt, du ikke kender mig så godt, men er du med i biografen? Det vil jeg da gerne. Og siden den dag ændrede alt sig. Hej Cecilie! Hej. Men et forhold med Cecilie er ikke altid nemt. Gider ikke mere. Men spørgsmålet er, hvorfor? Kan du lide min nye frisyr? Ved du hvad, for min skyld kunne du være skaldet. Jeg er faktisk lidt syg. Jeg har kræft. Det kom som et chok. Og det gik ned ad bakke derfra. Tutgitterne har overtaget flere landsbyer. Men nogen vil redde mig. Eller vil han? Hej. Hvordan går det? Hver Tutgitterne har overtaget. Hvad med Nuno? Nogen er død. Men hvordan klarer hun det uden Nuno? Find ud af det den 2. december. I hele Danmarks biografer. Se den, elsk den og nyd den.